Mikkel Ingehøj, stort tillykke med sejren. Det er jo en lille smule af en overraskelse. Hvordan føles det at tage den her sejr? Jamen, det er sindssygt fedt. Jeg har ventet længe på at få sådan en sejr her. Jeg har arbejdet rigtig hårdt i lang tid, så det har været en lang rejse, synes jeg, men fedt at få en god skalp her. Og du spiller du mod en klubkammerat. Hvordan er det? Det er selvfølgelig lidt anderledes. Vi kender hinanden rigtig godt. Vi træner sammen hver dag. Så er det heller ikke lige sjovt hver gang at skulle møde klubkammerat her, men sådan er det, og det må vi bare tage med.